En græsk klassiker til grillen, souvlaki spyd. Jeg starter med at skære mine nakkekoteletter i tern og marinere dem med hvidløg, citron, oregano, honning, olivenolie og salt og peber. Når kødet er trukket i marinaden, putter jeg det på spyd. Så former jeg nemme pandebrød ved at bruge en færdiglavet pizzadej. Spydene kommer på grillen, og jeg kan godt lide, at de bliver godt sprøde, og citronsaften gør, at de karamelliserer rigtig godt. Så kommer fladbrødet direkte på grillen. Og nu er det bare om at fylde det med tzatziki, souvlaki-spyd, jeg tager lige pinden ud, whoopty, sprøde ovnkartofler, tomatbåde, rødløg og frisk oregano.